Kim, går det for stærkt? Hey! Hey! Søndag! God søndag! Hvad hedder det? Hej, hej! Hun har pakket mine fingre i. Du må ikke røre mere. Men jeg tror måske, du er Nej, du gik jo på. Det var dig. Det var dig, Fie. Det var dig. Halløj. Har Line fortalt, at hun kastede op ned på London Bar i fredags? Det synes jeg lige, at du skal have med. Hvor er du styg, Brian. Så, Du er ikke sød. Skal man kaste op? Vi skal lige høre lægen. Passer det? Man får det meget bedre, når man har kastet op. Varmt blæst i aften op. Lægenspor. Nu vil vi have det. Lægenspor, ja. hallo, vi får rynke af, og det er os, der er kommet for at give et slag. Vi er måske lidt skøre, men vi er i godt humør. Hey, vi får Rynkeby! Sådan en dag som nu den i dag, den skulle man bare have mange flere af. Vi er fra Østjylland, og vi kæmper alle mand. Hey, vi får Rynkeby!
haft det. Det er dejligt. Også dejligt, der begynder at komme lidt længde på, så det er rigtig godt. Jeg synes, det er gået helt suverænt i dag. Er der nogen, der ikke synes det? Nej.